Det anslås, at 600.000 danskere, altså mere end hver tiende, har fået sig en tatovering. Og samtidig med, at den dille breder sig, så vokser også antallet af danskere, der fortryder og vil af med tatoveringerne igen. Den behandling foregår typisk ved laser, og som de billeder, vi skal se her, viser, er det langt fra altid, at det hele forløber smertefrit. Og selvom sådan en laserbehandling er et forholdsvis stort indgreb, så behøver behandlerne hverken at have en autorisation eller en uddannelse. En af dem, der fortryder, er Steffen Metin Jensen. I december besluttede han sig for at få fjernet en tatovering på hånden og bestilte en tid hos tattooremove.dk i Roskilde. Men vi har lige en kort dialog om, hvordan der vil ledes og hvad der skal ske og sådan nogle ting. Og så går vi i gang. Men Steffen får sig et chok. På bare 7 timer ser hånden pludselig sådan her ud. Hvis der er nogen, der er blevet forbrændt, så er det bare den følelse, det hele tiden, uden at man kan køle det ned, uden at man kan gøre noget som helst. Det dunker, og det gør ondt. I smerte tager Steffen på skadestuen på Holbæk sygehus. Her får han at vide, at han har fået anden og tredje grads forbrændinger på hånden, som skal behandles ved at blive lukket inde i en pose i 10 dage midt i juledagene. Min lillebror må tage og skære maden ud til mig, så jeg må spise det med en hånd. Jeg køber ikke med den hånd her. Jørgen Serup, overlæge på Bispebjerg Hospital, er ikke i tvivl. Pigmentet, der er brændt af, det er jo huden, der er brændt af. Det er jo simpelthen en forbrænding af huden. Det er helt galt, sådan som det her fremtræder. Absolut en fejl. Og fejlbehandlingen kommer ikke bag på Jørgen Serup. Der stilles nemlig ingen krav eller regler til laserbehandlerne, så når man vil have fjernet sin tatovering, så bevæger man sig ud på lovløst territorie. Der skal stilles nogle krav til, at man bruger det rigtige udstyr, og der skal stilles krav til, at personen, der bruger udstyret, er kompetent. Og det kræver høj kompetence, det her. Som det er nu, så kan enhver der er en chauffør eller hvem som helst, kan købe et laserudstyr, behandle tatoveringer, sågar skyde tværs igennem et menneske med disse kraftige udstyr. Så synes jeg bare, vi skal køre. Her sidder Jesper Jørgensen med en patient under laseren. Han mener ikke, at han har fejlbehandlet Steffen Metin Jensen. Jeg har ikke udelukket, at det her det sker igen. Jeg har ikke fejlbehandlet Steffen for nogle punkter. Kan man forvente tredjegradsforbrændinger ved en laserbehandling? Nej, det vil jeg jo mene, at man bør ikke forvente en tredjegradsforbrænding. Det her er heller ikke en tredjegradsforbrænding, hvis du spørger mig. Trods skaderne på hånden slap Steffen Metin Jensen uden veje men. Jeg har ikke anet ingenting om at få fjernet sin tatovering på hånden. Og det er også derfor, at jeg ikke gør noget ved de der store vabler og sådan noget. Jeg tror, det er normalt jo. Det har manden sagt til mig, som skulle være professionel. Men er det så egentlig ikke en lykkelig slutning på det, nu når der ikke er sket noget? Det kan man sige, det er. Men de 10 dage, jeg var igennem, hvor jeg havde ondt i min hånd, det var ikke lykkeligt. Og det er der ikke andre, der skal igennem. Og på vores hjemmeside har vi samlet en række gode råd, hvis du kender nogen, der gerne vil have tatoveringen fjernet på forsvarlig vis. Det er på tv2.dk.